Velkommen til at leve på Lolland. Og manden, der plejer at stå på den anden side, han sidder her ved siden af mig i dag. Og dag, Pelle. Dag. Introduktion kræves det? Ja, han begyndte det kæmpe. Hvor er det her, Pelle? Nå, så. Jeg har startet noget, jeg har skrubt op til sammen med Ib Mogensen, som der nu er død. Mm. Og vi filmer sådan lidt af vejr på nærbål og brandtid, laver vi TV2 og DR Radio. Mm. Og tager små foreninger og filmer, og de har lavet. Og så hjælper vi dig med at filme livet på Lolland. Ja, så det er det projekter. Fortæl ligesom, hvis vi nu spoler lidt tilbage i tid, til den dag, hvor Naxco Webtav blev til. Hvad var optakten til det, og hvordan endte det, og sådan, hvordan startede det? Det startede i 11. 2011 startede det? Ja, det startede i foråret der. Og det var simpelthen, mig fandt ud af, at nu vil vi filme noget af nogle af de der små foreninger, og noget af de der spotting, som der aldrig er nogen kameraer på af nogen art. Og så laver vi en hjemmeside, og det kan du på, og det er jo skyld på, der er 600-800 uger at kigge på hjemmesiden hver dag. Okay. Plus jeg har fået nogle mail fra nogle fraflyttere fra byen, blandt andet en i Amerika, der synes, det var dejligt, at hun kunne se noget hernede fra Naxo. Ja. Og det som I besluttede jer for, det var altså, I skal vil gerne filme det, der aldrig blev filmet. Det man ikke kan se nogen steder. Og et autentisk blik i, hvad der sker på Lolland. Ja, fortæl, hvad der sker hos hele i Naxo. Ja. Men vi har også gået lidt ude for begrænsen, må jeg nok sige. Ja, Lolland har jo været over på Falster også. Ej, dog. I holder jer til Lolland. Ja. Hvor tit er du ude med kamera? Jamen, det er jo forskelligt. Det er lidt for meget, det sker jo. Ja. Altså, nogle gange, 2-3 gange op på en dag. Ja. Og så andre tider, der kan gå 8-14 dage måske, og der ikke endnu at filme. Ja. Men, og så på grund af coronaen her, der er rigtig meget, der er aflyst. Ja. Så, ting, de ændrer sig selvfølgelig lidt der. Det har været en svær tid også for os. Ja. Nu kan man sige, at altså, vi lever ikke af filme. Det er ren og skær hobby, og jeg kan godt fortælle, det er en dyr hobby. Ja, det er det. Så, men vi fortæller om vores by, og vi fortæller, hvad der sker. Ja, så det er lidt historiefortælling. Ender det i lokalhistorisk, det her? Noget af ting i... Vi har en aftale med lokal. Historisk arkiv, at de får alle vores optagelser. Ja, okay. Så det, alt det, som I finder relevant til lokalhistorien, det smider jeg over, eller er det bare det hele? Jamen, alt er historie, mere eller mindre. Ja. Så, men det er egentlig meget sjovt at se nu. Jeg er Kjær Lenevåg, og jeg er den eneste startsted i hele Danmark, der har film for samtlige. Ladymor. Så vi har det helt fra start? Så det er stort set 15 års film, jeg har med Ladymor, og det er sjovt at se, hvordan udviklingen har været. Ja, der er sket nogle ting. Ja, der er sket nogle ting, ja. Både med, hvordan folk de ser ud, og, men også set op af det hele. Ja. Hvad lægger du mærke til, når du ser de første optagelser? Jamen, som arrangør ser mere på, hvordan arrangementet i forløbet. Ja. Så, og så har vi jo gerne gjort det, når vi optager på Lego, og vi har lavet en interview. Det er med til at give et helt andet billede af selve arrangementet, end hvis du bare lige har filmet. Ja, man får en feeling og stemning på en anden måde. Ikke? Ja. Hvis vi nu spoler tilbage til inden I startede i 2011, der kan jeg så forstå på det hele, at du har haft kamera i hånden mange år inden der. Ja, men jeg har været med lige siden smalfilm. Ja. Ikke så? Så det har været din interesse, der har været der i... Den har været det altid, ikke?
Det vil sige, inden da, så har du så været ude og lave interviews og filme forskellige ting. Inden da, nu siger du Lady Walk, andre ting. Vi hjalp jo TV i London. Mm. Vi var ude og filme, men fandt ud af det. Ligge og køre frem og tilbage til Røby, det var ikke også. Nej. Så kunne vi lige så godt lave noget her. Ja, så kunne vi lige så godt lave noget selv. Kendte du så Ib fra den tid der i TV? Jeg kendte, ja, det gjorde jeg også. Så I mødte hinanden der? Ja, jeg var startet på TV Lolland, og så ringede en mand, der jeg kunne tænke sig at filme om, mm. og det var Ib, og, mm. og Ib og mig faldt bare hardt sammen, lige med sammen, og mm. havde stort set de samme meninger. Ja. Så I arbejdede godt sammen? Det kørte bare. Mm. Så det var et tab, vi mistede ham. Ja, det var det er nu, vi kan mærke. Og hvor længe siden er det nu? Han? Nej, det er halvandet år. Ja, halvandet år siden. Ja. Ja. Men det er jo livsgang. Ja, det er så en del af livet. Ja. Ja. Hvordan nu coronaen her? Vi har lavet et par Skype interviews blandt andet. Er du hvordan ser du ud nu fremover her? Det er jo ingenting, der tyder på, at corona den er hele vejen. Hvordan vil du påvirke Nexø Web TV fremover? Hvordan? Jamen, vi må tage det, som det kommer jo. Vi må tage de aflysninger, som der nu er. Mm. Og vi må tage at forberede sig 2 meter væk fra hinanden. Jo. Ja. Og have masser af sprit med ham. Ja. Så det er vel bare det. Ja. Og så er det så projektet Livet på Lolland, som startede for... Nu er det jo faktisk 1,5 år siden, ikke? Det er 1,5 år siden. Vi startede, og der har du stået bag kamera og revet dig i håret. Og det her, det bliver faktisk udsendelse nummer 52. Så det bliver jubilæum, 52 jubilæum? Ja. Og et år med Livet på Lolland. Hvordan synes du, hvis du kigger tilbage på, hvordan har det udviklet sig, især fra dine linser? Fordi jeg ved, hvordan jeg kan se det fra min side. Jamen, det har udviklet sig. For det første kan jeg se, at vi blev bedre til at sætte lys. Vi blev bedre til at få noget ordentligt lyd på. Mm. Altså, den vej det har vi lært nu også jo. Mm. Plus, jeg har nok været efter dig med at holde tid. Ja, men det har vi også lært mig. For jeg kan huske de første udsendelser, der filmede vi en time, samtidig filmede vi en time og et kvarter. Ja. Og det var sådan set for mig, når vi kunne nå det på kvarter 20 minutter. Ikke? Og der har vi jo sådan lært lidt der også, at der har vi så sat nogle tidsbegrænsninger hen ad vejen. Så nu må du huske at klappe mig, når vi er færdige på et eller andet tidspunkt. Ja, skal jeg prøve det. Se om vi kan tegne det, nu når du sidder med ryggen til. Men har du lært noget som rent teknisk, fordi det er din hobby, det med at filme, så har du lært noget, nu ser du med lyd og alt det her? Jo, men det er jo sådan set en stor proces jo. Mm. Altså vi starter 2-3 timer før med at stille kamera og lys op og bruger. Og nu er jeg så heldig, at jeg kender formanden som Bifan, ja. Jeg kan lave en lokal her. Ja. Og formanden, det er også mig. Ja, nemlig. Selvom lys filmer vi 4 gange hver gang, 4 gange til 20 minutter. Mm. Så kommer ellers mit arbejde, så er jeg hjemme og lægge baggrund på væggen her. Mm. Og det tager med at køre film i computer og sådan noget, det tager en lille times tid. Mm. Og så bruger jeg cirka 2,5-3 timer at redigere. Okay. Eller at klippe filmen, ikke? Mm. Så det er sådan, og det er per afsnit? Det er per afsnit, ja. Der. Så der ligger nogle... Der ligger nogle timer på, men ja. Det er jo det, jeg har valgt som min hobby. Ja. Så det, så den yder du mere eller mindre? Mere eller mindre, ikke? Ja. Ja, altså... Når man har gået igennem sådan en udsendelse, så ved jeg nøjagtigt, hvad folk har sagt, og hvornår de har sagt det i filmen. Det. Mm. Så. Du kommer i dybden i det samtale? Der. Jeg kommer i dybden. Det kan være nu her, nu skal vi måske sætte et billede op af din hjemmekontor, bare så folk kan se, hvor du arbejder fra.
Det kan man sige nu. Ja, se hvad der sker. Ja. Fordi lige nu er den grøn. Det kan man ikke se på optagelsen. Nej. Fordi der skulle det gerne være et eller andet. Men nu vil jeg hoppe lidt ind til lokalerne, hvis det er Strejfernes lokaler nu her. Ja. Og lige hoppe lidt over til Strejfernes arbejde, fordi der har du været i en del år. Og jeg synes, vi skal lige sådan, prøve lige at fortælle os igen om den historie med Strejferne. Hvordan startede det, og hvor er det nu? Jeg var med til at starte Strejferne i 79. Mm. Der var kommet lidt konflikter med de foreninger, der var, var i vores område. Okay. Ja, det vil sige, at den forening, der var i Nakskov, de flyttede til Nysted. Mm. Og så var vi nogle stykker, der mente, at vi skulle stadigvæk have noget vandreforening i Nakskov, så vi startede op i 79. Og så i 81 blev jeg foran for foreningen. Okay. Og har været det siden. Okay. Og sidste år kunne vi fejre vores 40-års jubilæum. 40 år, ja. Det er rigtigt. Og så de sidste 15 år har vi arrangeret Lady Morg. Mm. Og ja, slag på slag. Mm. Plus at nu er det vores træningsture, der er begyndt at komme rigtig mange folk til. Mm. Så vi har efterhånden fået et rigtig godt klubliv. Mm. Selvom jeg i flere år har sagt, nu vil jeg gerne starte, nu har jeg gjort mit. Mm. Men det kører altså godt til, at man lige siger varen. Det er sådan, der trækker dig tilbage. Ja, ja. Og det er jo nok fællesskabet, klublivet, som du selv nævner. Det er noget, der er og med. Så må jeg nok sige, de fleste også i bestyrelsen har siddet mange år. Mm. Der er flere af os, der er rundt 25 år i bestyrelsen. Og den yngste i bestyrelsen har vel rundt 6 år. Okay. Så jeg tror, vi kender hinanden rimelig godt. Det tænker jeg også sikkert. Ja. Hvor mange var I, da I startede i 79? I 79, i bestyrelsen var vi 2, 4, 5. Det var startet? Ja. Er der nogen af dem tilbage? Uden om dig selvfølgelig. Ikke selv på bestyrelsen. Og, nej. En af dem er død, vores gamle formand er død nu. Okay. Og men ellers resten lever i bedste velgående. Og de tre der andre, der, de er ikke med i... Jeg trækker på to af dem, der er ved det bestyrelsen, trækker jeg på, når vi skal bruge hjælp til det i morgen. Okay. Der skal vi i mig væk bruge omkring 60 hjælpere. Okay. Så de er også med i foreningen? Ja. Ja. Og hvor mange er I medlem i foreningen nu? Vi ligger tæt på 100. Ja, okay. Ikke så. Og I træner en gang om ugen? Ja og nej. Eller går? Vi går 3 gange om ugen. Okay. Og det er... Vi har vores mandagstræning. Mm. Så har vi en torsdag formiddagstræning, og vi har en torsdag eftermiddagstræning. Så jeg har kørt to pasdage om... Ja, det var sjovt med vores formiddagstræning. Det var en, der var blevet arbejdsløs, så siger nu vil han gerne begynde at gå af formiddagen. Så startede vi et hold op, og uheldigvis så fik han arbejde løbet af en uges tid, så han var med en gang. Mm. Og narrativt, så fortsætter vi, og flere år var vi 2, der bare gik turen. Mm. Og så kom min kone med, da hun gik bag efterløn, så var vi 3. Mm. Og sidste år, bliver det så nu vi op på mellem 12 og 20 mennesker. Okay. Går på plan. Og det er inden for det sidste senere? Ja. Sidste år, eller? Ja, sidste år, ja. Okay. Så det har faktisk haft en lige pludselig en optur? Det har haft en optur, ja. Og hvad skyldes det? Ja, det skyldes vel, at mange af dem, der kommer, de er begyndt at gå hjem og begyndt at gå på efterløn og sådan noget. Så er de mere tid til det? De er mere tid til det. Vi skal ramme de fleste af dem, der kommer hos os, de er plus 60. Ja, så genudsendelsen, den ligger omkring pensions... Ja.
pensionsstart. Ja, det gør den. Var jeres ældste medlem? Ja, det må være John her, han er tæt på 5-6-6. Okay. Så I ligger faktisk sådan relativt fint, ja. Jævnt. Men det sjove er, at vi startede i vores bestyrelse, der tror jeg nok, vi var en af, der var Danmarks yngste bestyrelse. Mm. Og der kommer et nyt til, så vi er stort set den bestyrelse i Danmark, der er yngst. Men når du siger Danmark, er det, altså strejferne, det er jo en lokal. Det er lokal, det er kun i her. Ja, men alle vandreforeninger, det er en kategori i sig selv, vandreforening, eller hvad? Ja, men vi har jo et forbund også. Ja. Vandreforbund? Ja, DMF. Okay. Og der er tilsluttet de fleste af de gode foreninger, der er okay. I Danmark. Og det ligger inde i hver by? Cirka? Nej, ikke hver by, men altså vores område her, der er den nærmeste konkurrent, vi har, det er Nykøbing. Okay. Så når I skal ud og fange gangmennesker, så har I frit råderum herude? Nej, altså jeg ved godt, at der var nogle flere, hvor vi tager en uge og besøger de andre foreninger også. Så I har sådan en... Det er jo dejligt at bare tage ud, hvor du skal lave enden af at få noget motion og gå en tur. Ja. Men nu har I boostet lidt her. Hvordan ser fremtiden også? Det ser jo selvfølgelig lys ud. I øjeblikket er det meget mørke på grund af coronaen. Vi er jo nødt til at arrangere de ting, vi er i gang med at arrangere noget busture, jeg er i gang med at arrangere noget klubfest. Mm. Og alligevel med at have et baghoved, jamen det er godt ved, at vi må aflyse. Mm. Men jeg er nødt til at få de respektive tilladelser tilbage, eller som det kræver. Ikke? Nu kommer jeg til at tænke på her til sidst, vi har startet noget tid. Hvis du nu du render rundt med kamera, men så er du formand i strejferne. Har du husket at filme strejferne? Jeg tror nok, at strejferne er blevet filmet, det de skal. Ja, det har fået sin... Ikke så. Men der er jo også nogle klubber, der i kraft af at filme, så har vi noget at filme, jeg kan vise. Ja. Så er det så. Og det er egentlig sjovt at se, når vi har haft en 50 km ude på Støby Strand, se tilbage, og den film er nok 15 år gammel, 20 år gammel. Det er fantastisk. Det er egentlig sjovt at se. Det er fantastisk at kunne se, de gamle dage der. Det er jo sammen, jeg har lavet vores blad, det har jeg lavet så stort set siden 81. Mm. På nær et halvt år. Mm. Hvor der var en anden, der skulle lave bladet, men så har jeg taget det tilbage. Du tager opgaven tilbage. Så har jeg taget opgaven tilbage, ja. Det vil sige, at vi nu ender i hvert fald inde på lokalhistorisk. Så du har fået dokumenteret det, du skal i hvert fald. Jamen der er faktisk, jeg har lige lavet blad, har jeg talt, nummer 250. Okay. Jubilæum igen. Jubilæum igen, ja. Men som redaktør, eller er det inkluderet, der hvor du ikke selv lavede den? Nej, men redaktør, jamen han står for at skrive alle de blad. Mm. Og det er også formand. Det er også formand, ja. Og jeg printer selv bladet, trykker selv bladet, og ja, jeg kører sådan set også ud med dem, og det er billigere at sende dem på posten. Jeg synes, det er fedt, nu får vi det her afsnit, og så får vi lagt det ind sammen med strejferne alt herinde på lokalhistorisk. Det bliver bare en del af historien. Ja, det er præcis. Tiden er gået, og vi må følge op på et eller andet tidspunkt. Jeg glemte at spørge, men jeg kan ikke lige huske det. Men det kan være, at jeg kommer i tanke om det, lige pludselig. Jeg føler, at jeg har det så tæt på, men jeg tror ikke, vi kan trække den længere nu. Så kommer Palle og prikker mig fra skulderen. Så tak for, at du ville sidde foran kameraet. Jamen, det var da hyggeligt at være foran kameraet. Ja, og så må du bage om at redigere lidt. Det må jeg. Tak for, at I ville kigge med, og så ses vi lige pludselig igen om en uges tid.